Men lige med at give den ene til, jeg kommer. Jeg skal... Jeg er ude. Hvem kommer herind? Jeg kommer. Nu er den ene helt misundelig jo. Ja. Nej. Nej, mor. Jeg vil komme. Nej, derovre. Sådan der. Hold op. Du skal have lodret op i luften, mor. Op, op, sådan op, sådan der. Det går fint. Ved du hvad, den skal op. Din, den griser mere. Du holder for meget lodret, og han løber ud. Nej, prøv at se. Kommer den der for at se, hvad sker der her i dag. Vi er lige i gang med morgenmaden. Nu kommer der en til. Jeg håber, det er de rigtige, der kommer her, for der kommer en sort med derhen. Nå, fortæl lige, hvorfor du giver dem plads. Hvad skete der? Deres mor døde. Nu kommer alle. Kommer alle de andre. Hej, goddag. Ved du hvad? Det er sødt, men fra i dag så får du kun én gang om dagen. Det er utroligt, så meget de så lange haler, de har. Ja. Hvad sker der også for den her hale? Hvad er det, de lever med dem? Jeg ved ikke, hvis du kluger eller sådan noget. Men de gør det sådan lidt mærkeligt. Det nemmeste, du skal holde i den med to hænder, ikke? Ja. Prøv lige en måde. Så den her også. Så er den værdig. Så. Den her er små tyksakker. Ja. Nej, hvor er du så. Den er lidt dig. Og bare tage den lidt. Det er sjovt, det her. Gider den ikke? Lige en lille smule mere. Ligesom der er lidt tilbage der. Hvor I snotter. Tag lige flasken. Det er også en skum. Tav. Tav. De er søde. Hvad? Er I kæle? Lige se den der. Det er altså bare sødt. Hvor? Johan? Lige mærke om halsbåndet er for stramt. Det gør det. Jamen, det gør mig i mig.